Rasmus, hvad er det, du sidder og spiser lige nu? Vi befinder os jo i skolens kantine, og jeg har været oppe at spørge Jeanette oppe i kantinen, hvad den bedste gourmet-sandwich, hun lavede i dag er. Og det var altså den her ribbensteg-sandwich, som der blev udvalgt. Og hvis jeg lige åbner for skattekisten, så kan du se, der er altså ikke sparet på ribbenstegen. Det var der lidt i laks-sandwich, men her har vi virkelig set, hvorfor det er, hun valgte den her som den ypperste sandwich. Der er mayonnaise på begge stykker brød, og det er groft brød. Så er der lidt salat i, til at give den lidt knas. Den agurken er også med. Selvfølgelig rødkålen, som giver den det her rigtig gode bid, når man gør sådan her. Det ser fantastisk ud. Hvis du skulle give den på en skala fra 1 til 5 grise, hvor mange grise skulle den så have? Jamen, jeg tror faktisk, vi er oppe på de 5 grise. Vi er oppe på de 5 grise? Det er, hvad vi kalder en gourmet-sandwich, vi har gør med her. Så al kærlighed til dem i kantinen i dag. De har gjort det godt. Er det et gennemgående tema heroppe? Er det 5 stjerner til maden? Nej, jeg synes i hvert fald, der er et rigtig godt udvalg, og der er varm mad hver dag, og de gør det sgu godt. Der er billig kaffe, og der er god mad, så en god kantine, det tror jeg er Aarhus' bedste. Velbekomme, Rasmus. Tak.